Hallo, Da war's nicht wirklich. sprach Deutsch. Ah, hallo? Du machst den Intro. Okay. Wir werden jetzt die Sachen vorstellen, Ja, die Kevin Muss von Amazon bestellt hat. ja, natürlich. Natürlich. So, Okay, nimm das erste, das Mäppchen. ich bin Schocken. Ja, das Mäppchen. Ja, Nein, das ist nicht das Mäppchen. Nein, nein, nein. Ja. bu bizim kalem kutumuz. Böyle gayet basit. Önünde bir cebi var. Gördüğünüz gibi burada postitler var. İçini ise hanımefendi anlatacak. Also wie man sieht, besteht das Mäppchen aus einem richtig qualitativen Material. Ja, und ich weiß nicht, was Zipper auf Deutsch heißt. O sprey i engelsk. Jawohl, Zipper. keine Ahnung. Okay, da sind die Stifte drin. Und bist du glücklich mit Ja. dem Mäppchen? Wie viele Sterne? Nein. Nein? Nein. 0? Nun. 0? Ein. 1? Ja. 1 von 10? 20. Danke. Dankeschön. You didn't rate it. Ich Okay. nicht Deutsch. Okay. Jetzt musst du Türkisch sprechen zu mir. Burada bir tane klavye ürünlerimiz var. Wow. Natürlich, das ist super, wunderbar, meine Freunde. Ja, es ist wirklich super. Ya Dera. Şimdi neyi tanıtalım? Hangisini istiyorsun? Bunları mı istiyorsun? Nein, Bunu istiyorsun. ja. Okey. Burada bir çantamız var. Çanta gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. Burada yüzemeyen bir kuş var. Gördüğünüz gibi. Yüzme yok yani. Hanımefendi içindekileri anlatacak. Also, da sind ganz viele drin. Da Mangel. Bu ne? Ich. Should we test them? No, not like this. No. Wait. Bu çok küçük değil mi? Bu çok- Siktir git. Danke schön. Man kann nicht. Farka bak abi. Danke. Şimdi hangisine geçelim? Hangisini istiyorsun? Wie habe eine Kulippen. Kugelschleifer. Kokenschlafen. Kugelschleifer. Kokenschleifer. Kokenschlafen. Kugelschleifer. Natürlich. Bu bir kalem. Markası gayet aldığımız yerden. Amazon Basics diye bir yer. Bilmiyorum nereden geldiğini hiç bilmiyorum. Ama bundan 12 tane aldık. Bu 8 euroydu falan. Bilmiyorum efendim düşünüyor. Soll ich jetzt Polnisch sprechen? Ben Polish sprechen. Okay. Du kannst. Więc jak widać, to jest długopis z Amazon Basic i dobrze pisze. Wait. Także jemu też się podoba. Tak. No czekaj.
Teraz nożyczki. Teraz nożyczki. Nożyczki? Nie, tak. Şimdi arkadaşlar burada 2 tane var. Bu zaten direkt tanıyabileceğiniz bir şeyler yani gayet basit bir item. Bu ne işe yarıyor? Saç kesmeye yarıyor. Yani bam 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 kesiyoruz. Bunlardan bir tane daha var. Bu da işte kabarıkların falan almak için mi? O tarz yani. O volümü azaltmak için işte. Böyle. Bu da yine gayet keskinler yani. Ama hanımefendi düşünüyormuş. Hanımefendi bunu düşünüyormuş. Ya bak burada vidası var. Bunu çıkarıp bunu bileyebiliyorsunuz yani. Güzel yapmışlar bunu. Hanımefendi siz ne düşünüyorsunuz? Du hast nicht eine... Więc jeszcze tych nożyczek nie próbowaliśmy, ale będziemy obcinać Kane'owi włosy, chyba tymi, bo te są jakby do... jak ma się za dużo włosów, to można zrobić tak. Nein, Stefan, nein! A tutaj można zrobić tu. Musimy je teraz przetestować. Ja. Danke. Så jeg synes, at vi skal snakke dansk nu. Dansk. Okay. Og Så hvad skal vi snakke om nu? Det er en af de som du, hvis jeg kender den ting, vi putter den ind, så det har mere porter, kender du? Nå, ja. Vil du gerne snakke om det? Okay. Men jeg vil, du har ikke så mange ting, du snakker om. Så det er en ting, der er meget simpel. Så jeg putter den i min computer. Og jeg har meget mere porter, fordi min computer kun 20 porter. Har kun to. Kun 20. Har kun Har kun 20. To porter. Så det har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 porter, så 7 er din yndlingsnummer. ja, det er faktisk rigtigt. Men ja, så hvad er det næste ting, vi skal snakke om? Din Okay. Vinyl. Ja, så Hvad hedder det på dansk? jeg ved ikke, måske det er ikke en ord for dem, så måske vi skal sådan sælge det i engelsk. Ja, det er en øde ting. Jeg synes, at du ikke gerne godt lide det. Så måske du skal snakke om, fordi jeg har, det er min gaver til hende for mig. Altså, den er fra clay. Ja, wood betyder clay på dansk. Nej, det Du, er det? Ja, Er det rigtigt? Jeg spurgte Charlotte. Okay. Hun siger clay. Okay. The fuck. Og fordi... Du skal, ja. Ja, men... Det er ikke så svært, men... Ja, nej. Så... Ja, okay, ja. Så hvordan gør jeg det? Fordi han giver mig Ja. Arctic Monkeys vinyl. Ja. Ja. Så for eksempel, synes den er en vinyl. Så du putter den her, og det er så prisen. Og den er meget simpelt, så... Ja. Og måske du kan også putte den i en bog. Er det min? Jo, nej. Nej, det er min. Og jeg har lavet den. Ja.
Tak for det. Smukt. Dejligt. Dejligt sødt. Dejligt. Sødt. Rigtig godt. Rigtig godt. Mm. Så... Ja. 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 Hvor er min andre computer, der jeg kan her? Så... Okay, den er en... Det er vel ikke på engelsk. Ja. Computerholder, måske. Ja. Det Så... er fra metal. Ja. Men du skal lære... Ja. Det er lidt svært at holde. Ja. Er det samme level? Det er 400? Ja. Så jeg har en computer. Hvad laver du? Den fungerer ikke. Nej. Nej, men hold den nu. Nej, det er ikke rigtigt. Det er 400. Ja. Okay, så jeg har en computer. Men hvad laver du? Okay. Nå. Okay. Okay, så jeg har en computer, og ja. Og tada! Og du kan Åbne. jeg åbner mere, eller Ja. så... Men jeg vil ikke noget. Altså for eksempel, det er normalt åbne nu. Ja. Så det er... Og herligt. Ja. Og jeg synes, den er faktisk godt, fordi først det er uld of metal. Hele. Det er hele fra metal. Og du kan... Vi vil ikke. Men det er meget små. Og hvad er den? Ja. Ja, så der kommer et her, og du må putte den i din taske, eller ja, det er ikke så stort. Har vi snakket om? Okay. Mus? Ja. Det er kælkemus. Det er ikke kælkemus. Det er bare en sortmus. Ja, sortmus, det er den en. Så man kan opleve den her. Så man bruger... Nej. Her. Så man bruger ikke en batteri. Ja. Og ja. Den er flot. Det er meget flot. Meget flot. Meget flot. Flot. Nej, det er flot. Flot. Nej, det er T i den ord, men du siger flot. Not flot. Flot. Flot? Ja. Ja. Ja, Ja. flot. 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 Du er en københavner, mand. Jyske. Og du er en Jysk. immigrant. Og du er sådan en immigrant. Måske. Nej, fordi jeg er fra EU. Så jeg er ikke... Men jeg har 2 passports. Men vi er ikke i Tyskland eller Polskland. Polen. Er det samme? Ja, i dansk. Poland. Polen. Ja. Er det ikke Polen? Nej, det er fordi land. Poland. Ja. Polen. Poland. Polen. Poland. På dansk er Nej, men okay. Hvis du siger Poland. Poland. Tysk land. men det er ikke Polen. Nej, men på engelsk. I dansk vi siger Poland. Ja, og på engelsk Nej, siger man Germany. Tyskland. Ja. Ja. Germany. Okay, men du skriver sammen, men du udtaler ikke sammen. Ja. Han er dum. Han er så dum. Hendes dansk er ikke så godt, så det er... Og har vi købt den? Nej, Er det det? Ja. Ja. Hvad er den? Nå. Nej, vi har snakket om det. Men bær roligt, men... Han har også købt den. Nej, den er... Fordi han vil gerne lære Er det kinesisk. japansk?
måske. Ja, det er Japan. Er det ikke kinesisk? Japansk. Japansk. Kinesisk. Kinesisk. Eller japansk. Wow. Meget interessant. Meget flot. Læs. Kom så. Kom så. Der siger det her. Wow. Okay. Vielen Dank, dass Sie für Benfei-Produkte entschlossen haben. Bitte lesen Sie dieses Beidehnungsschlafton sorgfältig durch. Behöver Sie das Produkt... Hvad fanden er det? Oh my god, nu er jeg flot. Er jeg ikke så sød? Tak, Ashley. Der var min freaky emote. Hvis du kender. Men vi skal gå og se... Nej, vi skal spille Stardew Valley nu. Stardew Valley. Vi skal spille... Der er Stardew Valley nu. Mm-hmm. Så vi skal gå nu. Og vi skal spise jordbær. Hvad? Vi skal spise jordbær. Jordbær? Jordbær. Jordbær. Er det ikke sådan, at du siger... Måske... boysenbær. Så... Blåbær, boysenbær, jordbær. Så det er altid bær. Yep. Men... Ja, det var dejligt at snakke med dig. Med I. Så... Ja. Vi skal sige, vi ses. Vi ses. Hej hej.